Jamen så har vi sgu fået sådan en her. Razer har lavet en voksenmands ja, kontorstol, kan I nok se. I skur. I skur hedder den. Til 130 kilo mand. Og det er så den, vi vil kigge på, unbox og samle nu. Der er 3 års fuld garanti på den. Gaming chair with adapted lumbar support. Og ordentlig. Og det er ordentligt købe version 2 af den, de har lavet. Ordentlig kasse. Og som I kan se, så har han været hernede ved mig længe. Så det er sådan set min skyld, det ikke er kommet før. Og den er godt støvet. Skal vi lukke op, Christian? Se hvad vi har. Tænder du lige lyset derovre, så vi kan se noget? Jeg har nemlig taget min ven det valgte med. Så vi kan se noget. Sådan. Bare tryk en gang. Ja. Så er der fuld ild på den. Der har været flere niveauer på den. Det er også, men den starter på den stærkeste. Okay. Skål. Skål. I skur. Ja, du ser sgu godt ud, Jytte, nu. Det gør du. Det må jeg give dig. Tillykke med det i øvrigt. Det er sgu flot kamp, uanset hvordan det ledes. Hvad er nu det? Øjeblik. Vi venter lige swingen. Så kan vi også lige se. Så står der her. Perfect gaming form. Fully adjustable, adapted lumbar support. High density foam. 4D armrest. Nå, det bliver spændende at se, hvad det betyder. What? Skal vi til at bruge handsker? Der er lige frem handsker med. Så har jeg altså kun lige det næste spørgsmål. Er det gummihandsker? Det er stof. Nå, det er okay. Det er så ikke så galt. Jamen, kan vi godt få hænderne i dem? Det tvivler jeg på. Det er ikke Ryobi, Christian. Nej, men det er grønt. Det er ikke rigtigt. Det er grønt. Dem kan jeg sgu ikke være i. Gør det? Har den overload sensor. Hold dog kæft. Og det kan du måske godt alligevel. Nå. Det var så mit exit. Vi ses. I kan godt se, der mangler altså noget på ham der. Det ser helt galt ud. Og i helvede. Lad os se. Jamen, væk med den her. Det ser spændende ud. Et dejligt stykke komfortgummi her. Hold kæft, mand. Hold kæft, den er bred i ryggen. Ja. Ja, det er så fint, Christian. Det er fint. Ja. Var det Brix's skyld, at den blev lille? Ja, det tror jeg. Jamen, nu er jeg jo degraderet til at være kameramand her. Men hold kæft. Det er jeg lidt spændt på, det her. Dejligt lækkert logo. Og grøn. Det er endda, det er sgu da sådan noget syet noget. Eller hvad fanden er det? Nej, det er så bare... Det her, det er støbt. syet. Ja, det er syet. Nå, lad os få noget op. Hvorfor skal man have handsker på? Jamen, det passer lidt til din stil. Nå. Okay. Der er The Jule System. Og en... dem kender I jo, de puder der fra alle de der gamingstole. Jeg tænker, det her det er en nakkepude. Sådan lige umiddelbart. Skal jeg pakke noget? Ja, pak lortet ud. Vi skal se. Det blæser ind i mikken. Nå for helvede. Det er aircondition. Det er ham der. Mr. Kold. Det må vi lige få ham til at lade være med så. Der er endelig halvvarmt hernede. Så kører vi lige op over vores hoved. Det er jo blik. Sådan. Så er vi vist over det. Var det bedre? Ja, det er i orden, Kenny. Var det bedre, folkens? Det er syet i. Ja. Hvad er det for stof? Det her. Hvordan skal jeg kunne mærke det? Det er ikke været så svært. Nå, det er en fin pude. Vi skal videre. Kat, skal du ligge der? Vi har nattevagten med os.
Så er der understillet her. Hvordan er det? Hov. Og kæft, det minder mig om det. Hallo? Er det sprøjt aluminium det der, eller er det rent faktisk jern? Aluminium. Er det aluminium? Det er faktisk halvgrov. Men jeg kan se, at det ikke er en Cat 5. Nej. Det er en Cat 4 cylinder, der er her på. Ja, det kan nok godt være, at det er en Cat 5. Nej. Ikke? Nej. Nå. Så er hullet større. Nå, jamen, vi skal bare have pisse samlet, vi kan se, what we got. Kasse med accessories her, inden vi kommer til bunden. Ja. Det er dejligt at gå på det her. Det kan jeg godt forestille mig. Det er varmt. Det er egentlig en øgen kasse. Åben her. Ja. Der var jul. Skal vi begynde at sætte dem på? De ligger simpelthen der i en lang pærevælling. Nice. Kommer i sådan en pose. De er i hvert fald ikke lagt og raslet imod hinanden. Skal jeg se, om jeg kan stille kamera? Du kan bare gå det væk. Ja, jeg kan bare gå væk. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan stille, så det ikke flyver rundt hele tiden. Cat 7. Nej, det skal være Cat 7. Det er... Hallo? Er det plastik eller gummi? De er sådan lidt bløde til neglen. Jeg tror, det her det er sådan noget gummi. Det er sgu gummi, der er klemt på et plastikhjul. Det er jo til. Jamen det er det. Ja. Kan I se det på kamp? Prøv at lægge mig hjul. Det er sgu gummi, der... Hvordan fanden vinkler jeg? Der. Så det er simpelthen gummi, der er klemt ind over de tapper der. Ja, lige præcis, Jytte. Men det er det også. Det er sgu gummi, der er klemt ind over. Det er det. Nå, så kører den nok lækkert på gulvet. Værsgo. Kan I se noget der, eller skal han højere op? Det er fint, siger Ylva. Godt så. Inden i det her papir, der lå der lige flere klistermærker. Mere klistermærker, hvis man er til det. Ja, altså man kan sige, alt efter, nu bliver det jo spændende, hvor god den er, Jytte. Hold kæft. Fordi at det er, til den pris skal det være en god stol. Det skal det. Cat 4. Det er en Cat 4 cylinder. Det er bare at spørge Kenny. Lige præcis det her har Kenny rigtig meget forstand på, ikke godt, Kenny? Skal du have pløkken? Det der, det er vist ingenting. Det tror jeg. Nej. Er du sikker? Ja. Det var en... Det er bare en... Hvad sagde han? Hvad var han sagde? Der var nøglen. Værsgo. Christian, han er desværre ret lige i den her situation. Det var alle skruerne. Nu ligger de på gulvet. Den der. Så har vi, og det er altid det, jeg synes, der er det vigtige her. Det er det her skide konsol her. Fordi dem har vi jo alle sammen haft en stole af, hvor det lort her, det er brækket. Det her. Mange af dem der, det er jo sprøjt aluminium. Det her, det kunne altså godt virke til at være jern eller noget meget, meget tykt aluminium. Hvis det er sprøjt aluminium, så er det i hvert fald rigtig, rigtig tyk. Sædet kommer her. Hold da kæft. Hold da op, Christian.
Ja, det er sådan noget med, at jeg skal løfte den her op. Og så, Ja, så vi kan få kassen væk. ja, men vil du ikke have den her på? Nej. Den var der. Se. Der er styr på det. Ja, så ligger vi lige et eller andet, så vi ikke splitter hele bordet af. Nu er kassen tom. Det var det, der var herhjemme. Det er da heller en fløjt morgen over en kasse. Jeg tror, den er ikke frisk. Den er åbenbart en unsmoking. Der går åbenbart ikke ild i den, hvis I rører i den. Hvad siger vi om kvaliteten her, synes vi? Hold kæft, det mærker ikke. Nej, det... Prøv at se her. Det mærker altså ikke ret ulækkert, det sad her. Hold kæft, mand. Der sat han rød mund og skum i en. Skal vi lige tage håndtagen også? Der sidder her. Der er en. De kan køre sideways. Nu skal vi lige gøre sådan her. Sådan her. De kan køre frem og tilbage. Og de kan twist. Hold kæft. Ja. Og så må de kan køre op og ned også. Ja, selvfølgelig. Det gør du herude. Nice. Det ser ikke dårligt ud. Og der er lige det bitte fint. Der er faktisk nogle fede logoer, de har sat på. At se. Sådan nogle helt emblemer med i jern eller alu. Det ser blæret nok ud. Ja. Og også noget, der mangler på mange stole, synes jeg. Det er, at der rent faktisk er ordentligt håndtag på. Hold kæft, den fjeder. Det er ordentligt håndtag på her. Hold da op. Kan du mærke det? Kan du mærke, hvad det er? Det er sgu da jern. Hold kæft, du. Det er sgu bare plastik, ligesom på de andre Bilka-stole. Det er kraftigt med jern. Nice. Det er altså lækker. Så brækker man ikke pisse i en vild overhældning. Kamp i Counter-Strike eller et eller andet pis. Skal vi have en tom stok på lige at se, hvor bred det egentlig er? Vi skal have noget sæde for, at Lisa kan sidde i det. Det ved vi alle sammen. Jeg tror, at det ikke. Altså, hvor skal vi tage fra herfra? Ja, det synes jeg, vi skal måle derinde. Skal vi tage røven? Ja. Hvad? Godt en 30 cm der inden til stregeren, men går du derud, men så... hvis vi går helt ud til, hvis man gerne vil sidde derude, så er den... Så har du jo... Næsten 45 cm. 45 cm, hvad så heroppe, hvor den er lidt bredere? Her fra kanten af... Der er 40. Ja, lige knap nok. Ja. Næsten, ja. Hvor vi længere ud? Nu kan vi så snige den op. 52. Så der kan være nogen røv deri. Jeg tror, Lisa, hvis du strammer dig godt an, så skulle vi nok kunne kile dig ned i en. Det her, det bliver ædet. Det her, det kan jeg mærke. Det er lækkert, det her. Ja, fordi det kommer ikke til at genere under låren. Nu er det jo sådan, god 64. Christian og mig har haft alt for mange kontorstole gennem tiden. Og vi er altid endt ud i, at bunden er... Nu er vi ikke de letteste knejder. Men vi er altid endt ud i, enten er bunden gået til, eller også er de blevet skæve i rammen, fordi man altid sidder heller til den ene side. Eller så er det bunden, vi har siddet i, som er træls. Det her, nu er den også dyr. Det virker altså noget anderledes, men nu skal vi have en samlet, og så skal vi ned og sidde i en, men den virker faktisk rigtig, rigtig lækker. Og der er ikke noget jernbrager herude i siden, du ved, hvor du godt kan komme til at sidde med dit lår, og synes det er irriterende på indvendig side af låret. Det virker altså ikke til her. Det virker det ikke til. Den virker sgu lækker. Vi skal nok lige skynde os at få noget samlet. Ja. Prøv lige at se noget lækker håndtag. Med kliklås i, til hvordan du vil have dit ryglæn. Ja, lige i den ene side. I den ene side. Der kan du styre hele puden her. Hold kæft, hvor lækker.
Der er en årsag til, at den koster 5 klik. Og så har du ud og ind her. Og på hvordan du vil have til at trykke. Jeg tror lige at holde kameraet stille her, når du drejer. Hold da kæft. Er der så færdig. Så den tyder sådan set lidt på, den kan godt være god til både den store og den lille, og ham med dårlig ryg og god ryg. Og den følger faktisk også ryggen, kan jeg se. Ja, den kan twiste også, så den følger hvordan du sidder. Hold da op. Det har jeg alligevel ikke set før, det der i de her gamingstole. Nej, det... Og så en anden detalje. Den her knap her, det mærker sådan set noget mere lækker, end når alt det pis, der sidder ude i en bil. Ja, det gør. Hold kæft, mand. Der er noget slasken og noget... Prøv at høre klikket. Vi tiger lige stille. Nu kan jeg selvfølgelig høre. Det er faktisk lækker, det der grej. Det er faktisk noget lækker. Det var vildt. Hold da kæft. Nå. Skal jeg ud og hente det valgten til skrueren? Det tror jeg ikke. Det er sjovt, hver gang jeg har sådan et rigtig godt forslag, hvor vi skal bruge lidt vildere værktøj, så... Nej, så får Christian lige nej-hatten på. Vi behøver ikke splitte tingene af. Jeg vil jo gerne, det lige går. Det skal lige gå stærkt. Ja, så når du har en eller anden børn, der lige skal have, hvad? 100 Newtonmeter, så er det lort at dreje over i et eller andet. Nej. Det er fin mekanikken med fingeren. Ja, selvfølgelig er det. Fuld havre. Fuld havre. Nej, for helvede. Prøv at se her. Jamen, det er så kun lige den ene side, men det er for at styre den. Der er kraft det med slis til at styre, så du skal stå og vi har alle sammen samlet de der kontorstole, hvor det er til at ramme de forpulskruer i. Se lige. Så Lisa. Jamen, jeg jabber heller ikke, men Christian han er mere fingersnil til sådan noget pis der. Jeg er mere til... Nej, men jeg samler lige færdig her. Det der med, at der skal sidde ude på siderne nu. Og det er faktisk rigtig massiv. Fuck, den er lækker. Ja, den er faktisk... Også bare det her. Og prøv lige at lægge mærke til. Armlænen, de er også stillet så langt ind, som de kan indtil videre. Den kan blive meget bred i understille. Front! Det er helt porno. Det er helt... Ja, det er. Se. Og det kan svinge fra side til side efter ryggen. Det er sgu lækker. Så skal vi bare have den på jorden. Ja, jeg fik den lige stille ryggen. Hold da op, den ruller dejligt. Prøv lige at dreje en lidt rundt i spotlightet i al rådet, vi kan se. Hvor kæft, den går lidt. Jamen, man kan godt høre. Kan man høre? Ja, den går let. Den siger jo ingenting. Nej. Men også hjulen. Prøv lige at rulle hjulen igen. Smid røven ned i en søbelblomst. Den kan du også godt sidde i. Det synes jeg også, det ligner. Prøv du lige... Prøv lige at køre den op og ned og noget. Frem tilbage og ud og ind og stil på noget. Jamen, hvad fanden stiller man det på? Hvad er det her så? Det er i hvert fald noget. Ja. Den skal bare helt op. Er det den der... Ja. Ja. Så skruede håndtaget under midten til at bestemme, hvor nemt den skal blive. Jeg kan lige sige det her med at lægge bagud. Det er farligt. Ej, fuck, det er bare noget. Her sidder jeg sgu godt. Det er ikke dårligt, det der. Jamen, jeg er spændt på det her. Hvad er den her så?
Det er jo ind. Det er nok slet ikke dårligt, det der. Er det i orden, Olli? Hej, Prepper. Hold da kæft. Det kan jo stå snå ud. Det er godt med dig, Prepper. Men det vil sige, at den er faktisk god til folk, også der har dårlig ryg. Med alle de indstillingsmuligheder. Du har kommet til at sidde godt her, tror jeg. Altså lige nu, jeg tror, alt det er din råd, ikke? Jamen, der er perforering i det. Ja, det. Ja. Kan vi komme tættere på? Øjeblik. Du kan bare rykke strømstikket ud der. Ja. Men den er sat med, så... Altså, den virker også formstabil, ikke om? Ja. Nå. Jamen, Der kan man bare få en god lur. Ja, Christian kan godt få en god lur i den her. Det er sgu en lækker stol, det her, men som I selv siger, det er også 5 kilo af de lange, så til den pris, så skal den være god. Men det kan man heller ikke sige andet end den er. Det er faktisk en rigtig lækker stol. Og de her hævninger i siden, det er altså ikke noget, der gør noget. Du mærker det slet ikke, som du gør på mange noget billigere stole. Det der, dem her, de kommer til at irritere en under låren, specielt når man har halvstue og knejder i god foderstand. Men det er der altså ikke noget problem i her. Lækker produkt. Er det ikke, hvad vi skal sige om den, Christian? Jo. Vi har en ting mere jo, men i hvert fald tak til Razer og NGS for at sende os det her. Det sætter vi stor pris på, det har været spændende. Og faktisk på rigtig lækre produkter. De har leveret til os her. Razer i-skuer version 2 stol og et Razer Barracuda X Chroma White Edition headset. 7-1 surround, Bluetooth og til PC, Mac, Playstation, Nintendo Switch, Steam Deck og smartphone. Så kan man vist ikke få ret meget bedre til den pris. Og nu kan jeg så høre, at den pris vi ligesom havde fået fra starten, at det var 1100 kroner, og nu er det vist på tilbud til omkring 700. Så det må man sige, det er fandme bakken til det kan. Standby-tid og så videre, og brugstid på 70 timer, og hvad har vi? Rigtig lækker noise cancelling på headsettet, eller på mikrofonen. Og det lukker rigtig tæt omkring ens ører, så det er faktisk også temmelig lækkert. En stor tak til NGS og Razer skal der lyde for den mulighed her.